er stadig taknemmelig overfor det. Skal vi give dem en hånd måske? Så ja, som Jacob har sagt, vi har haft nogle emner at fokusere på. Til gengæld har det her primært bare været mine egne tanker om hverdagen og sådan noget. Det er den første gang, jeg har skrevet sådan, gået virkelig ind i digte og sådan noget. Så de er lidt af mine random tanker. Der er nogle fra nogle møder, hvor jeg fik nogle opgaver skrevet i, men det læses ikke særlig godt op, så jeg tænker vi lige ud for. Men jeg vil også lige sige tak til aspiranterne for rent faktisk har gjort, at jeg har haft en grund til at kunne komme op om morgenen og få det sådan mentalt meget, meget, meget bedre. Fordi uden dem ville jeg ikke have. Altså, det er svært at sige, men jeg er bare meget taknemmelig for det. Bestemt de mennesker, jeg har mødt her. Nogle af dem har jeg jo mødt før. Victoria, der for eksempel. Ja, hej. Ja, så jeg vil begynde med... Jeg vil læse 4 digte op af de 7, jeg har. Og hvis det bliver rigtig godt det her, så kommer jeg nok til at skrive med flere på et tidspunkt. Så. En gang og nu. En gang. En dreng ude i skoven med mudder og kviste fra bunden til oven. En dreng alle synes om, hvis ikke de selv var en del af hans ungdom. Nu, en dreng sidder hjemme, ting er gået galt. Som er fuldt forblev larve. Jeg husker mader i børnehaven så langt tilbage. Jeg kan huske, at jeg gemte mig fra mor, hvor arg hun blev. Jeg kan huske, at jeg græd, da jeg ikke måtte komme med, da de andre tog i cirkus. Jeg kan huske meget lidt fra mine yngre år. Alligevel virker mit tidligere jeg så patetisk. Jeg kan huske min første skole, nervøs, men skabte venner alligevel. Jeg kan huske matematikken, et længerevarende fjendskab opstod. Jeg kan huske, da jeg jagtede 2 piger med en stor kæp. Jeg troede vel, det var sjovt. Jeg kan huske det sidste år på skolen. Jeg tror ikke, jeg var nogens ven. De gad mig ikke længere. Jeg har tabt. Jeg husker ikke, hvornår jeg blev sådan. Måske er det bare gemt i mig. Fra ægget til morgens første vingeslag. Tænker jeg, de fleste er sommer. Husker som himlen har fyld. Husker som himlen har skyer. Dog husker de blomsterne, fuglene og havet. Regnen kommer engang imellem i deres egne himle. Men jeg kan kun huske regn. Jeg husker regn. Det er dig. Det er altid dig. Du vil have noget andet. Noget forståeligt. Det vil altid være dig. Kun dig. Du kan se det i deres blik, i deres kropssprog, i deres ord. De vil sige det, hvis det var et problem. Du ved, det er falsk. Folk løser ikke deres problemer, de undgår dem. Hvorfor tror de undgår dig? Du kan mærke afskyen, når de taler. Hvordan deres smil falder, når de siger ting, der ikke passer. Når du laver nogle sjove jokes, når du prøver at være som dem. Er din apati over den eksistente accept eller benægtelse? Hvis jeg kender dig, er det det sidste. Jeg tror, det er på side, at du accepterer dit tab. Hvad sker der, når du dør? Jeg fryser fast, da tanken opstod. Min vejrtrækning bliver tungere, hurtigere. Jeg holder fast på noget, hvad som helst nærhed. Hvad tror du, der er et efterliv? Mit hjerte pumper blod ud i mine årer. Jesus Christ. Jeg kan ånde. Så kan jeg... Fuck, der var jeg ikke. Okay. Mit hjerte pumper blod ud i mine årer, så jeg kan ånde, imens min krop bliver tungere. Jeg falder og fryser fast. Det er mørkt, og du kan ikke røre dig. Ikke varmt, ikke koldt, ikke højt, ikke lavt. Er det mørkt eller lyst? Er fanget, kan ikke røre mig, kan ikke fortsætte, er fanget, er færdig, ingen chancer, er færdig, er fanget, hjælp, er fanget for evigt, hjælp. Kan du holde min hånd? Måske?